I graven i Latinerkvarteret i Aarhus står forårssolen højt over baren Le Coq. Det er tirsdag, og traditionen tro afholder baren mad og fad. Mad og fad er vores tirsdags tilbud, hvor vi kører en portion mad og en fadøl for 50 kroner. Jeg hedder Jesper. Jeg har arbejdet på Le Coq i 7 år til juni, og jeg er barchef. Hej. Ja. Ja, tak. Det startede, fordi at der var ikke så meget gang i den i hverdagen herinde i barafdelingen. Der var en barafdeling, og så var der en restaurantafdeling. Jeg spurgte nogle af stamgæsterne, hvad jeg kunne få jer til at sådan hænge ud hernede en tirsdag aften. Det skulle der være, hvis der var en billig portion mad. Og siden 2008, hvor mad og fad har sin oprindelse, har folk trofast stået i kø til billig aftensmad på den lille bar. Man kommer ind sådan i god tid, så bestiller man sin tallerken og sin fadøl, og så fungerer tallerkenen som ens madbillet. I aften skal vi have biksemad. Der kommer et run på et eller andet tidspunkt. Det kan godt være, at det starter sådan lidt drypvis, men der kommer i hvert fald på et eller andet tidspunkt, så kommer der 30-40 minutter på samme tid. Og så er fadetanlægget rødgrøden. Ja, desværre ikke flere tallerkener, der er udsolgt. Så kommer det tidligere end engang. Klokken 7, så bliver der kø hele vejen ned gennem lokalet, og så står vi og langer over disken. Altså, det er sådan lidt ligesom kantinemorgen inde på en gammel folkeskole. Altså, nogle gange så går det galt, så lidt for meget salg i. Folk spiser det alligevel, fordi de får en portion mad til 10 kroner. Hvor godt det her madfad? Hvad bruger så mange penge? Vi har nogle faste folk, hvor cirka halvdelen af dem, der kommer, er her hver tirsdag. Så spiser de bare, hvad der. Og det er tit, de sådan, efter de har købt deres omgang, at de sådan, hvad skal vi egentlig have? Nå, okay, det er helt sikkert. Ja, totalt fejl, det er sikkert. Ja, det var. Prøv at køre det så low key som muligt. Det er bare sådan et kantine style suppekøkken. Det er sådan en fælles oplevelse på en eller anden måde. Så det synes jeg bare, det er meget hyggeligt. Det er hver tirsdag kl. 19, der bliver råbt værsgo på Le Coq. Men det kan godt betale sig at komme i god tid, hvis du skal være sikker på at blive mæt og glad til mad og fad.